Vi ses. Ja, Bøge. Hvad så? Hvad var det? Kunne jeg lige tale med dig? Ja, klart. Skal vi gå udenfor? Hey. Hold din telefon. Kan du holde den? Jeg har seriøst brug for din hjælp. Okay. Hvad er det? Hvad sker der? Jeg har brug for din hjælp, Tony. Ja. Jeg skal ud og lave en stor handel. Og du skal mere passe på min væk. Det bliver sgu meget, du. Jeg er på prøve, inden det går, skulle jeg gerne slippe Det hen. tager kun en time. Det er ikke det. Hvad er det så? Jamen, jeg skal da vise fladet, ellers... Ej, prøv lige at høre. Jeg har lige fået en ny pige i mit hus, ikke? En rigtig lille stram sag. Ja. Og så dusker jeg en bagfra i boblebad, ikke? Ja. Og så sætter det bare smut op i det skum der, ikke? Og hun klassen fortænderne ned i kanten, ikke? 4 tænder ud af munden. For satan, mand. Hvad lort, mand? Det betød ikke en skid. Det var mælketænder.